Hvad glor du på, mand? Er der døv, eller hvad? Jeg siger, hvad glor du på? Skal du glo? Hvad? Okay, for er det grim, mand. En stor, fed ko. Bacon. Hvad fanden laver du, mand? Hvad helvede laver du, mand? Skyder du mine køer? Jeg må da undskylde, jeg vidste ikke, det var din, det der. Jeg kan godt sige dig, den ko der, den får du lov at stande. Hvad skød nogen med? Det er bare sådan en Desert Eagle.